Åh ja, godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til søndagsvloggen. Jeg har været en vanvittig interessant uge. Der har været en overskrift hele ugen, og det har faktisk været Mail Privacy Protection. Og det er jo selvfølgelig iOS 15, jeg her snakker om. Den er jo ikke kommet frem endnu, iOS 15. Så langt er vi altså ikke nået. Men det her, at Apple ligesom har sagt, at for nu af, der skal man ikke kunne spore hverken IP-adresse, det kan man måske godt forstå, og åbninger på mobiltelefoner længere. Og det giver os unægteligt, os som arbejder med marketing, et par udfordringer, som er voldsomme. Man kan egentlig sige det sådan, at da 14.5 kom frem, det her protection, der var omkring det her med, at nu kan vi ikke længere spore så meget, når folk bevæger sig rundt fra Facebook, kommer over vores hjemmesider og websites. Det er begyndt at blive begrænset, hvad vi kunne gøre der, fordi at iOS 14.5 sådan set lavede en spærring på en hel del af de trackinger, vi havde før. Og nu er det så kommet til e-mail med e-mail private protection. Og den er jo heldigvis ikke kommet ud endnu. Man kan så sige, at vi har lidt tid til at forberede os her, men det der er humlen i alt det her, det er egentlig, at det træk, som Apple har gjort nu, betyder jo, at vi ikke længere kan spore åbningsrater på mobiltelefoner. Så man siger, det er jo ikke rigtigt. Vi kan stadigvæk spore Android, vi kan stadigvæk spore, når folk rammer det på en computer, men iOS'en er død. Hvis jeg kigger ind i de data, som jeg sidder og arbejder med til daglig, og jeg kigger, hvor mange der åbner på iOS, jamen så er det i hvert fald 60-75% af de åbninger, jeg har, de kommer fra mobiltelefonen, og ud af dem, der er langt over halvdelen, de kommer altså fra en iPhone. Og det betyder faktisk, at når folk åbner deres e-mail, de mails, som der bliver sendt afsted, jeg kan ikke længere komme til spor, om de åbner eller ikke åbner. Hvad betyder det så? Det betyder en hel masse ting for den måde, som jeg tidligere har valgt at køre min kommunikation på. Jeg er jo ikke interesseret i at sidde og spammaile folk. Hvis de ikke åbner en mails, så skal de selvfølgelig ikke have dem. Jeg vil sige det sådan i gamle dage. Altså heldigvis kan vi køre det lidt endnu. Der har jeg egentlig altid haft sådan en lille regel, der hedder 30, 60, 90, 180 dages reglen. Og reglen den gik på, hvorvidt folk havde åbnet en mail eller ikke åbnet en mail. Det var en datakilde, vi altid var sikre på, og næsten lige meget hvilket e-mail marketingsystem vi brugte ud, så kunne vi altid være sikre på 30, 60, 90 og 180 dages reglen. Som jo gik på, at det er 30 dage siden du åbnede en mail, det er 60 dage siden du åbnede en mail, det er 90 dage, og det er 180 dage. Og jeg har brugt dem her som nogle grovinddelte segmenter, og så er jeg selvfølgelig undersegmenteret alt i forhold til køb, ikke køb osv. Men det her med, at man havde muligheden for at sige, jamen hvis du ikke åbnede min mail inden for de sidste 30 dage, så skal du ikke have mit normale tilbud, så er du ikke sådan videre interesseret. Hvis du, så skal du ikke have den her mail, hvis mit tilbud er sådan semi-okay, jamen så kan jeg godt finde på at sende til den, der var et 60-dages segment, hvis det var rigtig godt. Så er det 90-dages segmentet, og hvis det så var Black Friday, så er det selvfølgelig 180-dages segmentet, der blev banket afsted derude. Det er nogle data, som vi ikke længere kan regne med. Jeg tror, vi kommer til at se nogle åbningsrater, som bliver halveret. Det er jo så, hvad det er. Men hvordan skal vi så måle, om folk er interesseret i de e-mails, vi sender til dem? Jeg har siddet og tænkt meget over det, må jeg nok kende. Og jeg har prøvet at tænke, okay, hvad så kan vi så måle på klikrater? Er det klikraten, vi skal begynde at kigge på? Hvis folk ikke har klikket en mail i x dage, er de så ikke interesseret i mit budskab? Det kan man måske godt sige er rigtigt. Hvis man kører dealsite eksempelvis, så kan man måske godt bruge det som en form for rettesnor. Hvor mange dage det så skal være, det kan man godt være lidt i tvivl om. Skal det være 45 dage siden de har klikket, så kan de stadigvæk godt være meget interesseret. Eller er vi nede 30 dage, kan vi køre en 60, 90, 180 dages regel i forhold til klik også. De kommer jo an på, hvad man sender ud, fordi hvis mit materiale, jeg sender afsted, det er informativ karakter, og jeg normalvis ikke har en åbningsrate, som der, eller som man kan sige, normalvis har åbningsraten at gå efter, jamen så er det det, jeg sender afsted. Hvis dit materiale, som du sender afsted, din nyhedsbrev, din e-mail-kommunikation, er båret af mange kliks, jamen så er det jo klikraten, du skal gå efter i fremtiden. Det kan vi ikke rigtig mere med åbningsraten, så er det klikraten. Og klikraten, ja, kan vi spore en klikrate? Det er jo så det næste, der bliver interessant her, fordi det, de også har fundet på, det er, at nu kan man som bruger, når man kommer ind på et site, besøger det fra Safari eller fra sin Apple device her, kommer ind
på et website, og man bliver bedt om at tilmelde sig til et nyhedsbrev, så er de fundet på, at så kan man lave sådan en privacy mail protection løsning, hvor de så opfinder en eller anden skraldemail, som man så bliver tilmeldt i stedet for. Du kommer til at kunne vælge som bruger, vil jeg udfylde med min egen private e-mailadresse, eller skal jeg bare bruge den her Apple skraldemail? Jamen så bruger jeg min Apple skraldemail, den bliver godt nok videresendt til mig. Men hvad betyder det så for mig, som sidder og fordi jeg bruger ind? Jamen hvis de så køber noget, hvor kommer klikket sig fra, fordi mailen er jo videresendt? Så det vil egentlig sige, at jeg kommer aldrig rigtig til at kunne spore folk på en e-mail over tid. Så den her mulighed, man har haft med at lave sådan en slags, har du købt, har du ikke købt, den forsvinder altså delvis. Jeg tror så heldigvis, at der er rigtig mange mennesker, når de kommer til at købe en vare på en webshop, at de vil bruge deres egen vare, deres egen e-mail til det. Det håber jeg i hvert fald. Hvis de vælger at bruge skraldemailen, jamen så kan vi heller ikke længere kigge på købsrater. Vi får altså nogle opgaver her, det kan godt virke nærmest som om, vi er skudt tilbage til fordomstid, hvor man et eller andet sted ramte ind i at sige, jamen jeg ved, den ene halvdel af mit marketingbudget fungerer, jeg ved bare ikke, hvilken. Vi bliver begrænset i den verden, vi er i forhold til i dag. Vi kommer ikke til at kunne måle så meget på resultaterne i fremtiden, som vi har kunnet i fortiden, og som vi kan nu indtil efteråret. Og hvad kan vi så gøre ved det her? Altså jeg tror, at dem, der har råd til det, og dem, der har fået det implementeret, der tror jeg, vi kommer til at se nogle CDP-løsninger. De vil eksplodere for store virksomheder, altså der customer data systemer, hvor vi har en mulighed for at tracke folk i det omfang, at vi kan placere dem med et pixel, og vi kan styre lidt rundt efter det i forhold til en CDP. Jeg tror så ikke, at CDP'en er den komplette løsning, men det bliver en løsning, det bliver en del af vejen til en løsning, men den er jo kun overladt til meget store virksomheder, fordi det er meget, meget dyrt at køre en CDP. Godt. Hvad kan vi så gøre, hvis vi sidder i en lille eller mellemstor webshop, og vi stadigvæk gerne vil køre vores e-mail marketing ud? Altså vores 30, 60, 90, 180 dages regel på åbningsrater kan vi ikke længere bruge til noget. Før, hvis vi havde en åbningsrate, vi lå på omkring en 30-35%, så tror jeg, vi kommer til at se en halvering af den. Det er ikke farligt, det er bare sådan, det bliver. Og jeg er sikker på, at de ESP'er og ESP, det er dem, der, kan man sige, sender e-mails ud for os, de er godt klar over de her udfordringer, de kommer. Jeg tror ikke, vi nødvendigvis bliver røget så meget i spammappen, fordi folk ikke længere åbner vores mail. Men jeg tror, at det, der kommer til at blive den afgørende faktor i det her, og det er endnu mere, end det nogensinde har været før, det er spørgsmål om bounces. Jeg tror, det bliver bounces, vi skal prøve at kigge ind i. Førhen der har det været sådan, at der er en hard bounce, skal man selvfølgelig fjerne e-mailen. Der er nogen, der er frække at sende til en e-mail to gange, inden de smider den ud, selvom den første, det var en hard bounce, altså den rammer en e-mailadresse for at vide, at den ikke eksisterer. Det kan man jo godt forestille sig kan ske, fordi at modtagerens server er nede, fredvær med det. Men det, der er i det her med soft bounces, det er jo, at man sender en mail afsted, og så får man et svar retur, at postkassen er overfyldt, eller der kan være utrolig mange forskellige soft bounces, beskeder, der kommer retur, men generelt i vores software, hvis vi bruger Klaviyo eller bruger nogle af de andre, så står den som soft bounce. Det er ikke sikkert, du kan få koden ud, hvad det er for en type soft bounce, du har med at gøre. Mit umiddelbare forslag på det her, det er, hvis vi ikke længere kan spore på e-mailadressen om, hvorvidt de har åbnet eller ikke har åbnet en mail, så må det næste være, at vi går endnu mere hardcore efter soft bounces. Den eneste måde, vi kan være sikre på, ikke at sende ud til e-mailadresser, som ikke længere åbner, eller som ikke længere reagerer. Vi kan ikke åbne målingen, men vi kan se, om den soft bouncer. Førhen har jeg gerne haft sådan, jamen altså soft bouncer en e-mail, lad os bare sige den soft bouncer 5-7 gange, jamen så kan jeg godt finde på at sige, godt, nu vil jeg ikke sende til den længere, alt afhængig af, hvor ofte jeg sender afsted. Hvis jeg sender oftere afsted, jamen så har jeg måske været helt op 10 gange, før jeg faktisk har valgt at sige, nu er den soft bouncer 10 gange, fordi jeg sender måske 2-3 e-mails om ugen, så ryger den ud. Hvor jeg tror, at det vi skal gøre, og noget af det vi kan gøre for at sikre, at vi ikke ryger spamfaldene i fremtiden, det er at sige, godt, alt det der soft bouncer, mere eller mindre, men når soft bouncer 3 gange, ud til højre med den e-mailadresse, så må vi ikke sende til den mere. Sådan er det. Så kan man sige, hvornår skal vi begrave en e-mail? Det er det her med igen, hvornår skal vi stoppe med at sende til den, hvornår kan vi sikre på, at de åbner. Hvis det er åbningsraten er væk, så er der kun klikket tilbage.
Og klikket tror jeg godt, vi kommer til at kunne spore. Alt andet lige, så klikker de et link. De ryger igennem vores software og havner på website eller webshoppen, hvor vi har lyst til, at de skal havne, så klikket kan vi godt spore. Og der kan man sige, at man har en bruger ikke klikket, hvis de, så kan man sætte en regel op, der siger, at hvis de ikke har klikket inden for de sidste, lad os sige 60 dage, jamen så er de måske ikke synderligt interessant, så er de måske ikke synderligt interesseret i alting. Så kan det være, at man skal sige, jamen hvis de ikke har klikket i noget i 180 dage, jamen så skal man sende dem en mail, hvor man beder dem om at bekræfte deres tilmelding. Hvis de ikke bekræfter deres tilmelding, så må vi slette dem. Og der er ikke så meget andet at gøre, fordi hvis vi først begynder at sidde og sende til de her spamfælder i hobetal i rigtig lang tid, så får vi et problem, og hvis din mailfrekvens den er meget høj, og din klikrate er relativt lav, så vil jeg anbefale, at du kigger ud i noget gamification. Noget, hvor du kan få folk til at klikke, fordi de kan deltage i en eller anden form for konkurrence, eller hvis de bekræfter at opdatere deres profil, eller et eller andet, som lokker dem til at lave det her klik noget oftere. Klikket tror jeg, vi kommer til at kan spore. Jeg kan ikke tro andet, end det må være muligt. Så hvad kan vi gøre? Jamen, konsekvensen af alt det her er jo et eller andet sted. Åbningsraten er væk, så man begynder at kigge på klikrater. Sådan er det. Vi må kigge på bounce rates. Hvis bouncer rigtig meget, hvis den bouncer mere end 3 gange, slet den, det er mit bedste råd. Hard bouncer den 1 gang, ud med den. Man kan ikke tjekke åbningsraten. Så det bliver altså en opgave. IP-adressen kommer vi så heller ikke til at kunne tjekke, og det bliver selvfølgelig også et problem på de her telefoner. Fordi hvis vi ikke kan tjekke IP-adressen, så ved vi heller ikke længere, hvor folk de er henne, og så er det her geografiske lokationsværk, som nogen har kørt med, kan vi heller ikke bruge til noget mere. Slut med den del. Godt. Hvad kan vi ellers sådan konstatere, hvis vi prøver at kigge lidt ind i det? Vi har alle vores flows, som er baseret på, at folk har åbnet ikke åbnet en mail, dem kan vi ikke bruge længere. Det her med at genudsende en mail, hvis folk de ikke har klikket, eller hvis de ikke har åbnet mailen, så sendt man med en anden e-mail emnelinje, kan vi ikke gøre mere. Glem de der fuldstændig. Dem kommer vi ikke til at kunne bruge til noget. Jeg tror ikke, at vi får problemer med browser abandonment, fordi jeg tror også, at en mail, der er blevet sendt ud, folk har klikket på et link, de kommer ind og kigger på sitet, og så kan vi sende noget til dem derfra. Det bliver ikke noget problem. Jeg tror heller ikke, det bliver et problem med sådan en ting som tab kurv, fordi folk de stadigvæk har klikket på en mail og været inde på vores shop, og vi kan godt jagte den e-mailadresse, den kan vi spore, og så kan vi sende den til dem også. Så når klikket er der, så har vi et problem, og det kan jeg ikke tro. Winback til gengæld, det tror jeg, vi skal passe lidt på med, fordi at, hvis man har tilmeldt sig med en Apple skraldmail, og de her Apple mails, de måske finder på, at hvis man sender noget til folk, selvom de ikke har åbnet noget i meget lang tid, at man så sender dem et winback flow til en Apple skraldmail. Jeg tror, at hvis man sidder med winback flows, så skal vi lige snart, at der er domæne, der er Apple, så skal de ekskluderes af din winback flows. Jeg tænker ikke, at den kommer til apple.com, deres Apple skraldmail eller Apple private protection mail. Så vi skal være super opmærksomme på det, når det begynder at blive rullet ud. Lige snart vi får de her e-mailadresser ind i systemet, så vil jeg ikke anbefale at sende winback flows til de her adresser. Ganske enkelt, fordi at det kan begynde at blive opfattet som spam af Apple. Og lige pludselig er det ikke vores ISP, vi skal gøre tilfreds. Så det er Apple, vi skal gøre tilfreds, for ellers så kommer vi igennem derude. Puha, det har nogle konsekvenser. Heldigvis er det jo sådan, at ulykken først sker til efteråret eller sen sommeren. Så det, du skal gøre nu, det er, at du skal tage og give den max gas og få samlet så mange e-mailadresser ind, som du kan. Hvis du kører noget gamification, sørg for at få samlet e-mailadresser ind. Jeg tror ikke, at Facebook Lead Ads vil ændre sig ret meget. Jeg kan ikke forestille mig, at der kan blive en opgave der, fordi at man er i en app hos Facebook, og Facebook har en forretning i det her, så de vil gøre alt, hvad de kan, for at man ikke skal fylde en Apple skraldmail ind i sin lead-felt, der man beder om sin e-mailadresse. Den e-mailadresse, der kommer ind der, vil stadigvæk være den, der er på Facebook. Der, hvor man kan sige, at problemet det bliver, det er dem, der kører lead ads, hvor de beder om en e-mailadresse, og hvor folk skal taste deres rigtige eller deres forretnings-e-mail ind, der er jeg ikke helt sikker på, om hvorvidt, at Apple er i stand til at detektere, at her er man ved at taste en e-mailadresse ind, og så foreslår den en skraldmail. Jeg kan ikke forestille mig, at man kan det, fordi det vil ødelægge rigtig meget, men vi kan ikke være sikre på det. Så hold nu godt øje med de her ting. Det var egentlig
vloggen for denne uge. Jeg synes, det er sindssygt interessant. Det giver os jo virkelig nogle udfordringer, når vi kigger ind i fremtiden her. Hvis du sidder og har et par gode idéer, som vi alle sammen kan bruge her til at komme videre i forbindelse med den her iOS 15, så synes jeg, det kunne være super, super fedt, hvis du lige vil droppe din idé under videoen her. Lad os få en debat om muligheder, hvad vi kan, do's and don'ts, i forbindelse med den her iOS 15, for jeg tror virkelig, den bliver tung, den bliver spændende, det bliver en udfordring, og der er rigtig mange ting, som jeg skal have lavet om. Jeg har masser af flows kørende, men du har ikke åbnet. Du har åbnet en mail de sidste 14 dage, og ikke købt de sidste 7, og så får du et eller andet. Nu hedder det sådan, du har ikke købt noget de sidste 7 dage, og du ikke er bounced, for eksempel, de sidste 14 dage. Jamen, så kan du godt få den her mail, og så videre, og så videre. Der er masser af flows, som der skal kigges igennem, og det er jo i virkeligheden nok en meget sund øvelse, når det kommer til stykket. Som sagt, hvis du synes, at du har et eller andet, du kan bidrage med, godt spørgsmål, eller et eller andet, fyr det ned under videoen her. Jeg synes, det er vigtigt, at vi får den her debat, at vi alle sammen kan lære lidt af hinanden. Hvis du synes, at vloggen her, den var god, du kunne bruge det her informationer til noget, så vil jeg blive super glad, hvis du lige vil stikke videoen her. Like, tryk på abonner, måske endda tryk på klokken, så vil du nemlig også få en besked næste gang, der er en udsendelse her fra The Morning Show. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk søndag, og så tænker jeg lidt, vi ikke skal gå helt i panik endnu, men vi skal begynde at tænke os rigtig godt om, vi skal ændre vores mailflows og den måde, vi har brugt e-mail på. I fremtiden, lige snart iOS 15, den er klar. Forbered dig nu, så er du klar, når det sker. Ha' en helt fantastisk søndag. Der er ikke så meget andet at sige til det. En ny dag, slap af. Lad være med at tænke for meget over det, og så give den gas fra i morgen af og begynde at få styr på de her ting. Ja, ha' en helt fantastisk dag. Jeg glæder mig til, at vi ses i fremtiden. Ha' det godt så længe. Hej.